Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er 19 år gammel. Jeg læser transmitterteknikker herude i Bentax, hvor jeg er lærling. Jeg lærer at være mere selvstændig ved min læreplads herude i Bentax og blive stærkere i mit fag. Min typiske arbejdsdag herude er, at jeg møder ind kl. 7, så kan jeg lave moduler. Noget jeg sætter pris på at være lærling med Bentax er, at jeg har så mange frie tøjler selv, og at vi kan have et godt fællesskab, have det sjovt, men også lave tingene, som skal laves. Jeg synes også, det er fedt ude på Bentax, hvor kollegaerne vi kan have så meget tillid til hinanden, at jeg kan lave tingene selv, og jeg har så mange frie tøjler til selv at lave det. Jeg elsker den måde, vi har det på værkstedet, men også på de andre steder. Alle kender alle, og vi ikke ignorerer folk. Jeg synes, det er fedt, at arbejdsplads har så meget god sammenhold.